I dag skal vi på en særlig rejse. Langt, langt tilbage i tiden. Luk øjnene og lyt godt efter. Kan I hviske som vinden? Kan I tappe med fingrene som regndråber? Jorden kan også tale. Nogle gange rumler den som en sovende kæmpe, der snorker. Flammer danser og fortæller gamle historier. Nu kan I åbne øjnene igen. Næste gang I går udenfor, så prøv at lytte. Hvilke lyde kan I høre?